Vi spiller jo ikke bingo alene. Jeg har jo en ny dame på hver søndag til at trække dine numre ud. På gensyn søndag kl. 13.30. Hej. Og det var lige til klokken 15. Har du været hen og hente dine blader? Hver søndag kl. 13.30. Så er der bingo!